Er nødhjælp en hellig ko, som ikke under nogen omstændigheder må kritiseres? Kim Bildsøe Lassen konfronterer organisationsfolk og deres kritikere lige om lidt. ナサイ。うん。うん、スーバニア。ゴンガ。よし、ゴンガ。ああ、ゴン、トンスカ。ダルゴンガ。おい、シュガ、ハンツクパレ。どんどんデンマークはね。タクタク、タクタク。これがね、秘密の勢力剤なんだよ。うん。リラハウ、ハウフ。おいしいよ。どうぞ。デンニス、ダルマイ。クノーペアネース。 En verden fuld af smag. Ørnens øje i biograferne nu. Engang kunne man alting selv. Så blev man klogere, lærte og bruger andres erfaring. Erfarne gør det selv, folk lytter til gode råd. Og i Råd og Dåd Byggecenter får du ordentligt modspil af rigtige fagfolk. Og stærke mærkevarer selvfølgelig. Så starter du aldrig helt fra grunden. Råd og Dåd Byggecenter. En god start. Prøv Double Dush, det eneste du behøver til krop og hår, med provitamin B5. Yeah! Ud at rejse? Tjek mulighederne på TV2's tekst-tv. Se under ferie og rejser på side 250. TV2's tekst-tv. Sidste nyt. Hvert minut. I morgenaften her på TV2. Jeg bliver altid forelsket om forår. Hvis jeg har en kæreste, og det er forår, så bliver jeg endnu mere vild med ham. Eller også, så bliver jeg bare forelsket i næsten hver anden mand på gaden. Det er så dejligt. Forelsket hvert eneste forår. Hvor kommer energien fra? Se det i signaturen, skær torsdag. Og bagefter, første del af dansk drama om en kvindeskæbne i forrige århundredes København. Historien er Henry Nathansen, ham med Inden for murerne, og bearbejdet af blandt andre Liv Ullmann. Og hovedrollerne, ja, der kan de se Karen Lise Mønster og Gita Nørby blandt andre. Sofie, første del i morgen aften, de to næste kommer fredag og lørdag. 21.30, højdepunkter fra Cirkusrevyen 1996. Og bagefter et portræt af Sean Connery. Og sent i morgen aften, der tager vi hul på en ny spændingsserie. Mens Dark Skies holder pause, folder vampyrerne sig ud på TV2. I declare a blood hunt for Alexandra Saris for breaking the commandment of our masquerade. Bloddrøbende. She will be hunted down and destroyed. Her blood used to strengthen us. Og erotisk. Ikke mindst i historien om vampyrkvinden Alexandra. No one's taking you away from me. I swear to God that'll never happen. Blodets klaner. Torsdag aften. 35 minutter før midnatstimen. Men tilbage til i aften, hvor vi om godt 35 minutter inviterer dem ud af Dakota Road. Det er en engelsk, poetisk og vittig og lidt grovkornet historie om en ung og forbudt kærlighed i et lille landsbysamfund. Men her først en konfrontation om nødhjælpen i kølvandet på det meget omdiskuterede program om nødens købmand.